What's up, guys? Det har jeg fået en challenge af mig selv. Det er, at jeg skal prøve først at se, hvor mange chips jeg kan have i munden. På samme tid, uden at de går i stykker. Det smager så godt. Undskyld. Fy. Hvad skal du? Er det mine 2 bæffer? Ja. Så vi begynder bare nu, og jeg skal nok tælle dem. Eller tælle. Jeg tæller dem bare. Nå, okay. Hår. Høj. Hud. Hød. Hvad er meningen? Hvad laver du? Skal jeg bare stoppe den? Ja. Ja. Det var ikke meningen. Eller var det? Ja. I vil nok ønske, I havde det her. Okay, hvor mange fik jeg i munden, uden at det gik i stykker? Har du fået sådan en? Er det det? Ja. Gå nu væk! Au! Jeg har ikke engang slået dig. Ej. Okay, hør. Ved du, hvor mange fik jeg i munden, uden at det gik i stykker, inden du hørte det? Men Emal? Ja! Emal? Ja. Ej, fuck det er en far. Men det bliver vi nødt til at klippe fra. Gå nu, nej! Okay, hvor mange fik jeg i munden, uden at det gik i stykker? Kan du huske det? 8. Fik jeg 8 i munden, ja, indtil det sagde knas? Nej, der fik du 5. Jeg fik 5 i munden, indtil det sagde. Eller var det 6? Det tjekker vi. Vi skriver det i beskrivelsen. Men Men det er hans tur nu, så jeg... okay, men vi skal